Der er lige en punktering. Okay. Og så er der det. Og jeg fik overhældt dig og Leila. Jeg havde bare, det gik. Jeg får piver min bagbrems. Piver? Ja. Lugter det brændt bagfra?
Nej. Der er nogen, der ikke lige har fattet systemet. Ja. Vi kører lige ned ad. Der mangler Jes, og der mangler Bent, og der mangler Birte. Ja. Bent. Godt. En fine. Mangler to. Ja. Der kommer to. I hvert fald bagved. I andre kører videre. Ja. Ja, de står lige der. Står lige deroppe. Er det på vej nedad, eller hvad? Nej. Altså, der er stadigvæk en 3 km opad. Jamen, skulle vi spise her, eller hvad? Altså, det må vi lige snakke om, når vi kommer op. Om det er her, vi skal spise. Eller hvad vi skal. Ned, Bent. Vi har boet her i flere omkring. Nej, så skal vi gå ned til næste by. Sonnenberg, og det ender i T-kryds. Det ender i T-kryds. Jo, men det, hvis I beslutter det, så siger jeg det til de andre. Ja. De holder ude i T-kryds ude i Sonnenberg. Ja. De holder ude i T-kryds ude i Sonnenberg. De holder ude i T-krydset ude i Sonnenberg. Ja. Ned og så lidt op igen. Ned og op igen. De holder ude i T-krydset ude i Sonnenberg. De holder ude i T-krydset ude i Sonnenberg. Super. Oj. Det er godt Kudal, kom så. Siger du? Det er godt, kom så. Ja, fandme hårdt. Ja. Ja. Kom så, Birte. Det ser godt ud. Tak. Jeg er bare nødt til at tage det her i mit eget tempo. Kom lige herover på parkeringspladsen i stedet for. Det er bedre over på parkeringspladsen herovre. Det er bare jok. Det er en opreklameret pis. Ja, bare jok. Bare god af. Jeg må ærligt indrømme, hvor lidt de var mere flinke til at give en baglomme end I er.
træk, der skulle den bedste vej. Det er på hold 4. Gør vi det? Nå. Men det var jo undskyld, jeg tog fejl af dig og Kaj. Nå, det er ikke nogen hjælper. Det er med dig selv. Det er ikke nogen af Dengang jeg tog fat i Kaj, der fangede jeg lige bananen, der han så på sådan en mærkelig ud. Så var jeg baglommen, den skulle ikke håbe, jeg klemte den nu, men... Nå, det var bananen i baglommen, du tog. Jeg kom til at tælle en eller anden, så jeg ikke det her, det har jeg ikke købt. Er det dig, der har Det har jeg sgu nok, du har spist, bare. Fordi jeg har nemlig ikke købt chokolade og banan. 120 euro. Ja, bare den ravnark nu hjem. Fint sted her. Halløj, Ski. Halløj med dig. Godt kørt, Dorte. Nå, okay. Nu kan vi snakke om højere op, kan vi det? Det er altså ikke flere bakker, det kan simpelthen ikke være. Jo, hjem. Det var lidt højere op i går. Det var lidt højere op i går. Og vi skal op til... 779 er vi. Men den Kan sorte. den er simpelthen strid det sidste stykke her. Der er nogen, der hjælper. Afstraderen. Ikke eksisterende. Afspecieret. Ja. Nu er du klar, hva'? Ja, hvor musen? Har du nok? Skal vi have noget, vi skal have noget rugbrødsboller? Ja, vi skal finde et sted at spise nu. Der er også de der brav dernede i Bagnlakke, hvor vi spiste sidste år. Ja. Men hvad kan der være? Jeg står ikke deroppe og punkterer sådan noget. Nej, det er godt. Så I, hvor langt der var til Braunlager op på skiltet op? Nej, vi kører for stærkt. Ja. Var det op ad 100 veje? Jeg kan godt mærke, hvad Søren stod der. Stod der 6 kilometer eller sådan Ja, noget? det var, jeg stod der ikke 6, jeg stod der. Der er 10 på skiltet herovre. 10 nedad. Ja. Den vej. Det går også ned hele vejen. Det gør det. Det ser ikke meget ud til at spise. Der er 10 til... Der er 10 til slagteren nede i Braunlager. Der er også en græsrestaurant lige der om hjørnet nede i Bagnlakke. Det var så godt. Hvis man kan lide det græs. Det var her, du trak hele vejen rundt. Ja. Er du god ben? Hun kommer nu. Så fik han også brugt dem op der. Så drejer vi til venstre her, og så ned for inden, der drejer vi til højre ned mod Altena. Men den sidste top, inden vi skulle ned. Jeg Og så kunne op lige ad... pludselig se en Ja, motor, lige der nok. kom. Hele det der grusstykke, Jeg trak det. der trækker jeg. Mange steder, der er bare køre med klub. Du må også godt, Ole, aftrækkere den vej her. Med alt i brug. Ja. Sten, småsten. Godt, Birte. Aftrækkeren. Kom, godt, Birte. Så det vil nok være en god idé, hvis I lige tjekker jeres dæk. Kun bare der ryser og ser. De andre kontrollerer.